Det her er vores OSU-opgave, hvor vi fokuserer på det at være selvstændig, og vi vil tage jer med på vores TEBO-forløb. Første uge startede vi med at besøge Aarhus Gymnasie, hvor vi hørte om fagene, man har på HX, som f.eks. VØ og afsætning. På Aarhus Gymnasie har de en ekstraordinær mulighed for at lære salgsteknikker ved at lave en udstilling, hvor formålet er at sælge et produkt. Vi fik lov til at prøve kræfter med det. Vi var også på et virksomhedsbesøg i Spar Nord, hvor vi hørte om lån og hvordan det er at arbejde i en bank. Vi var også i Fjerdslev, hvor vi fik mulighed for at snakke med nogle 3.G-elever og en lærer, og hvor vi hørte mere om uddannelsen. Hvilke kompetencer kan HX give til en karriere som selvstændig? Jamen sådan helt basalt, så lærer man jo en del af fagene, det her med at drive en virksomhed, eller starte en virksomhed, drive en virksomhed. Det gør vi meget i virksomhedsøkonomi og afsætning, hvilke målgrupper, hvordan skal vi ramme dem. Og i jura, der har man jo så også en del omkring det her med, hvad markedsføringsloven og nogle af de her juridiske problemstillinger, man kan stå overfor, uanset hvilken type butik eller forretning man får startet op. Så der er jo helt klart nogle ting i forhold til at drifte en virksomhed og have den. Så det synes jeg i hvert fald giver mange gode kompetencer til det. Ja. Og hvorfor skal man vælge en HX frem for en STX, når målet er at blive selvstændig? Jamen altså, man kan sige, det er jo sådan lidt forskellige veje. Vi har samtidig lavet her på stedet, fordi vi både har STX og HHX i husene, at de skulle lave noget sammen, et projekt. Fordi man kan sige, at hvis du skal opfinde et produkt, der har nogle tekniske egenskaber eller et eller andet, jamen så ligger man nogle af de ting måske over i STX eller HTX-regi, hvor man så på HHX måske kunne lave forretningsplaner og nogle af de ting, som man ikke bliver undervist i på de andre gymnasiale uddannelser. Så måske nogle gange kunne det være godt, hvis man var flere sammen, og man havde forskellige kompetencer med. For det er klart, at man blev måske ikke innovativ på at opfinde noget teknisk. Det kan godt være, at man kan få idéen til, så skal man måske have andre til at hjælpe sig. Det kræver hårdt arbejde at være selvstændig, og vejen frem til det kan være fyldt med problemer og dilemmaer. Vi har været ude og besøge et bilfirma, hvor vi snakkede med ejeren og hørte om vejen frem til det firma, der er i dag. Hvordan startede du op, og hvordan var din vej frem til at blive selvstændig? Jeg startede op i 1995 her på adressen sammen med mine forældre, snart 30 år siden. Og inden der havde min far været i gang med at sælge biler siden 1968, og det var hjemmefra, hvor vi boede privat, så jeg voksede op med det. Og da jeg var barn, der fandt jeg cykler på genbrugspladsen og satte dem i stand og begyndte at sælge dem allerede. Så det der med at købe og sælge har altid været mig. Og i 92 gik jeg i lære som mekaniker. Og da jeg var færdiguddannet, så købte jeg den her ejendom sammen med min far og har så været i gang der siden. I dag der er vi 6 medarbejdere, hvor vi har værksted, både med elbiler og veteranbiler. Og vi prøver altid sådan lidt af hvert. Vi har altid sagt, at livet for kort til kedelige biler. Det har været vores motto. Men vi har sådan lidt blandet biler, og ja, det er ikke altid. Du skal altid være på, når du er selvstændig, så det er hver dag, og også om aftenen og i weekenderne. Tusind tak. Man kan gå flere forskellige veje, hvis man vil opnå at blive selvstændig. Da det ikke kræver en uddannelse at blive selvstændig, er der ikke krav på, at man har gået i skole. Dog er det en god idé at tage en uddannelse efter folkeskolen for at få erfaring. Man kan vælge at tage en gymnasial uddannelse som en STX, HF, HTX eller en HHX, som alle kræver snit på 5, bortset fra HF, som kræver snit på 4. Hvis man ikke har snittet, kan man også vælge at tage til en optagelsesprøve. Man kan også vælge at tage en EUD eller en EUX, som er en anden form for skole, hvor man har mulighed for at komme i lære samtidig med, at man er i skole. Dette kræver et snit på 4 og mindst 2 i dansk og matematik, for at man kan komme ind. Men selvom man kan tage mange forskellige veje, åbner HX klar for flere muligheder i forhold til at starte en forretning, da en HX har mange fag, som handler om økonomi og køb og salg. Vi har lært meget på vores TEBO-forløb, som har gjort os mere afklaret på, hvilken vej vi vil gå efter folkeskolen.